så skal jeg bare næbe væk og se mig godt. Så skal jeg buffe den der her. Men den er godt nok renset med både maskinen til den her væk. Ja, det så har man nok. Når man er færdig, så kan man lige bruge den her. Så er der, når jeg skubber buffen væk, så kan du gøre sådan. Så kan du stå op. Så er der beskær uden at få alle de der ben i. Så ser de her. Det kræver nok lige et par dages øvelse. Altså, man skal lige prøve et par gange, men så kører det sgu også. Men fordelen, det er, at du kan sætte den op sådan her. Så er du for få alt buffen til at blive her. Det er, altså, den her måde, den kan man jo ikke skære på fabrikken. Nej. Det kan du ikke. Det går for langsomt, men det er sådan noget, man gør det hjemme, når man skal skære. Ja.